Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Det er den 26. juli i dag, og klokken den er cirka 9:30. Mig og Sanne, vi skal lige tage op og træne lige nu. Jeg skal træne ryg, bagskulder og biceps. Og what are you training with? Så nogle mave og muskler, noget overkrop og noget yoga. Det lyder rigtig dejligt. Så lad os bare komme afsted. Det er faktisk det fede ved at have sådan det her kamera i stedet for mit gamle. Man kan lave sådan 6 zoom, ligesom på Snapchat og sådan. Sick. Dude. En af dem her. Halvanden af den der. Og hvad er halvanden der? Godt ting. Det skulle mange have været cirka 450 mg. Koffein. Og jeg har stået den her i sådan 5 minutter nu. Så er vi klar. Det bliver ikke til meget dødløft i dag. Det var 150, og jeg har klippet mine straps, fordi jeg mistede de straps, jeg normalt dødløfter med. De virker ikke overhovedet, det her. Så det må blive raw grip over under, kun med kalk. Men ikke i dag. Jeg dødløft godt nok også for 2 dage siden, hvor jeg kørte 165 for doubles. Det var ret hårdt, så ingen dødløft i dag. Så det er sådan hypertrofi. Hey everybody, Mikasa Olivolo Kalkulo. Nej, mærkelig intro, det er også fint. Til folk der kender Jakob Ditzel, så kender I sikkert nok den intro. Kæmpe fan, pis for en sjov. Hvis ikke jeg har set noget af det, turbomodul, Jakob Ditzel, find det, det er genialt. Det er ikke det vi skal snakke om i den video. Det vi skal snakke om, det er træningen, I ser her i baggrunden. Den startede, som I lige så før ud, ikke sådan. Skide godt. Jeg tænkte, jeg ville køre noget dødløft. Jeg kunne ikke lige huske, hvor meget jeg lige skulle køre der. Men jeg ville gerne i hvert fald starte ud med dødløft. Men det, der så var sket, da jeg blev vant til at dødløft med nogle specielle straps, jeg har. Eller jeg havde. Som var sådan nogle kort nogle, man kun lige hurtigt skulle vikle rundt én gang. Kontra de her især her, som er nogle, man kan vikle 2 gange om. Så jeg mistede den ene af dem. Og det var lidt irriterende. Så tænkte jeg, hey, jeg klipper mig mine andre, så man kun skal vinke dem rundt en gang. Sådan en gang rundt om stangen. De virkede så slet ikke, fordi de er bygget på en helt anden måde, end de andre var. Min dødløft kommer til at nok til at være en lille smule nedadgående, hvis man kan sige det på den måde. Fordi jeg lige skal, man kan sige, ikke sådan fuldstændig sådan genstart det, men jeg skal lige blive vant til at kun at gøre det med kalk eller med de der straps i stedet for. Så, hurtig intro. Det ser jeg her, det var pull-up superset med tunge, og jeg mener tunge, bend over rows dropset ned til pendlæg på jorden, Rose. Jeg har kørt 90 før droppet, hvilket var måske en lille smule for tungt i forhold til, hvad jeg skulle have gjort. Det blev meget swing i forhold til, hvad det kunne have blevet, men det var i hvert fald tungen med fokus på at virkelig holde igen på den koncentriske del. Så virkelig bruge ryggen til at holde igen. Så gik vi videre til noget one-arm hamstring throw, superset med noget one-arm hamstrings og low row. Her der kan jeg godt lide virkelig at stille mig så meget op, jeg kan, så jeg kan trække min albu så langt ned, og så forkort min lat så meget som muligt. Det er i hvert fald det, jeg får min helt klart det bedste squeeze af. Som jeg også kan se, man kan se på det her klip, med at jeg står næsten op på man kan sige sædet, så jeg sidder ikke noget på sædet, jeg står op i stedet for. det er super sættet så sammen med low row, som I kan se her, som var en øvelse, jeg så på Anders Trosts Facebook-side, hvor han lagde, det var ikke 100% den samme maskine, men jeg tænkte, jeg ville prøve noget, der lignede den sådan bare en smule. Så man sætter knæet på,
nede på selve sædet. Og det gør sådan, at man er lidt mere tilbagesiddende fra selve maskinen, og gør, at man kan få et bedre stretch i latsen. Og det kan I tro, jeg fik. Jeg var øm i cirka 4 dage i min lats efter den her træning, og det er ikke fordi de øvelser, jeg lavede, var meget mere specielle i forhold til dem, jeg plejer at lave. Så det var lige præcis den øvelse, og det helt sindssyge stræk, man får i latsene, der gør, at jeg var så øm. Så helt klart, prøv den. Ikke på så meget vægt på, men fokuserer på virkelig at dreje kroppen, så man kan forlænge deres lats så meget som muligt. Så gik vi videre til et giant set. Jeg laver generelt ikke pushdown så ofte. Pushdowns, pulldowns så ofte. Jeg ved egentlig ikke hvorfor. Jeg kan bare bedre lige bruge frivægte, når det kommer til ryg. Frivægte, som I også plade. Man kan sige, maskine, hvor man smider plade på. Men close grip, pulldown superset med wide grip, superset med seated rope. Seated rope, cable rows. På, hvad hedder det, close grip kan jeg godt lide at holde min ryg meget rank. Virkelig fokusere på at ramme min lats, hvorimod når jeg kører wide grip, kan jeg godt lige vende mig ligesom tilbage og fokusere mere på dybden og mere thickness i ryg. Men altid kører jeg aldrig nogensinde for tung væk, fordi jeg føler ikke, at den her øvelse giver nogen mening, hvis man ikke får contractet sin ryg så meget som muligt og virkelig kan mærke det i ryggen, så er det ikke bare biceps og bagskulder, der tager det hele. Det eneste problem med den her øvelse, det er, at den I ser her, i hvert fald siger det, cable rows med rebet, det er, at rebet er så langt. Så når man sidder, man kan sige, på selve bænken, og man prøver at strække om at få et godt stretch, så det er lidt svært, da rebet er så langt, og man kan sige, vægtgiveren, eller hvad man siger, den er vægten, der er inde i maskinen, ikke rammer. Men så sidder så langt tilbage, og så holder ryggen i 90 grader i forhold til hoftepositionen og benene, og så bare få det så godt squeeze som overhovedet muligt. Så det var i hvert fald rygdelen, nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg tror, jeg lavede en enkelt øvelse til, som jeg ikke lige fik filmet. Du må ikke spørge mig, hvorfor jeg gjorde det, men det fik jeg ikke lige filmet. Så går vi videre til mit PT, yndlings superset til biceps. Jeg har lavet det de sidste godt og vel 2 måneder, tror jeg, hver eneste gang, jeg har trænet biceps. Så godt som jeg nu har haft mulighed for det, i forhold til at jeg også har været i Sverige osv. One arm, næsten hanging, men så meget, man kan sige, man kan sige så meget hængende som muligt. Preacher curls, dumbbell preacher curl, superset med one arm, dumbbell hammer curl. Cirka 10 reps på preacher curl, og cirka 10-12 reps på hammer curl. Man bruger samme vægt, hvilket gør det noget nemmere, så skal man bruge en, hvad hedder det, håndvægt, men det giver bare et voldsomt bicepspump, fordi du både fokuserer på helt, altså helt har fokus på den korte del af biceps, samtidig med at du så direkte går ind i en, man kan sige en bicepsøvelse, der både har en lille smule fokus på den korte, men mest har fokus på den lange, og så brachialis i din underarm også, så den rammer både underarmen og din biceps i det lange hoved, så du kommer, som man kan sige, hele bicepsen igennem i de her, man kan sige, det her superset. Så det vil jeg have fokuseret på til biceps det sidste lang tid, og så ellers har jeg fokus på noget, nogle barbell curls, ikke tunge, men bare sådan meget strict, men stadig cirka 6-8 reps barbell curls, for virkelig at få noget masse ind. Så det var egentlig det. I kan eventuelt prøve at se, eller prøve nogle øvelserne, nogle supersætter eller noget i jeres næste ryg, biceps og bagskulder træning. Hvis I gør det, så giv mig lige noget feedback på det. Og hvis der er nogen, der har lyst til at købe et træningsprogram, et helt personligt træningsprogram, så skriv til en mail til mig. Mailen står nede i description. Koster 200 kroner. Og I får sendt nogle spørgsmål, som I bare skal svare på. Og så laver jeg et helt personligt program til jer. Nu er vi hjemme fra fitten. Jeg vil hurtigt give et lille råd. Nu hvor det er sommer, eller dansk sommer i hvert fald. Og for nogen i hvert fald en cut slash lower body fat season, hvor de gerne vil tabe sig en lille smule og sænke deres kropsfedt procent. Hvis I mangler noget drik, hvis I ikke gider at drikke vand, vil det er rigtig, rigtig vigtigt, når man cutter, det giver en mæthedsfornemmelse, så man ikke er lige så sulten. Så hvis I ikke har lyst til at drikke vand, så drik det her. Iste, Coop, der er også Kingsway, der smager bedre, den koster en krone mere, men 5,5 eller 6,5 i Fakta, og så får I 1,5 liter, og der er 2 kalorier per 100. Milliliter. Det betyder, at der er 30 kalorier i hele den her. Og det kan man generelt godt ofre, hvis man er i gang med en cut. Samtidig er det kun 3 gram kulhydrat i hele den her, det kan man godt kan ofre. Fordi igen, 1,5 liters væske er forholdsvis meget, og har det smag, og det smager godt, så er det helt perfekt. Så det er et hurtigt tip her til sommeren, hvis man mangler noget, der ikke er vand at drikke, som har meget, meget lav kalorier.
Entellano, en sukkerfri saftevand. Også rigtig god, især fordi der får du rigtig, rigtig meget, du blander op så tykt og tørt, som du har lyst til. Hvis du nu har en rigtig stor kring for noget sødt, så kan du gøre det, kan du bruge noget mere saft og mindre vand, så du får lidt mere sødme i dig. Det er det andet tip. Men jeg skal lige hurtigt bade, så jeg er i bad lige nu. Så skal jeg lige noget spise. Jeg tror, jeg laver nogle protein oats, eller protein eller havregrød med proteinpulver i. Hvad end vi kalder det. Og så tror jeg, vi tager afsted til Big i Herlev. Så jeg skal kigge på kamera, og jeg skal bare kigge lidt rundt. Nu hvis vi skal til London her den 17. august til den 21. Så har jeg ikke så mange penge, og jeg har brugt mange mere penge på den tur. Men det er helt okay. Jeg bruger bare penge på mad, og ikke snolde alt for meget på økonomi, jeg ikke har brug for. Så det er sådan en lille fremtidsplan. I hvert fald, jeg har stadig ferie. Så når hun skal være indtil vi tager afsted, og hun starter i skole omkring, når vi kommer hjem fra London. Og der skal jeg bare begynde at arbejde noget mere, mens hun er i skole. Så det er sådan en lille fremtidsplan. Forhåbentlig får jeg en masse vlogs op. Jeg er næsten færdig med en vlog, der forhåbentlig får lov til at render i dag. Og kommer op i morgen. Jeg har ikke været så god til at få video op, men jeg har været rundt omkring lidt over det hele. Jeg har været hos Sonnys bedsteforældre, jeg har været i deres sommerhus. Jeg har været ikke så meget hjemme de sidste 2 uger, samtidig med hjemme med kamera. Det er lidt noget lort. Så jeg prøver så godt jeg kan. Og jeg håber i hvert fald, når jeg får man kan sige lidt mere tid efter ferien, til at lave nogle flere vlogs. Og noget flere sådan, man kan sige, kreative videoer. Jeg håber i hvert fald, at I vil stay tuned. Lille hurtig måltid at tage med på vejen. Ikke kun mayonnaise, men kartofler og kylling. Og så mayonnaise på bunden. Det er ikke super, altså den er ikke særlig stor den her, men det er bare, nu har jeg lige spist noget havregrød. Så det er bare at have et lille måltid med på vejen, hvis jeg bliver sulten. Sådan en lille smule kylling. Ikke sådan super meget, bare. Det bliver ikke en, måske en 50 gram, altså det er ikke sådan super meget. Og så en 75-100 gram kartofler. Så har vi noget, der ligner med mayonnaise, cirka 200-300 kalorier. Så en lille måltid, men bedre end ingenting. Det skubber mig i hvert fald tættere på mine antikalorier, mine makroer. Så jeg ikke tæller lige pt, men prøver bare at i mit hoved i hvert fald at holde styr på, hvor meget jeg spiser. Ja. Men ellers er det meget frit lige nu. Det kører meget godt. Jeg bliver stærkere, jeg bliver større, jeg har det godt, jeg har det sjovt. Træning er sjovt. Jeg spiser, som jeg har lyst til, og det er dejligt. Jeg føler mig ikke stresset over min mad. Jeg spiser bare, hvad jeg har lyst til. Så, men jeg er selvfølgelig stadig med noget omtanke omkring, hvad jeg spiser, men meget sådan, hvad jeg har lyst til. Så, lille hurtig måltid med på vejen til Big i Herlev. Så vi skal afsted til lige. Det her er kamera, jeg gerne vil have. Selvom det kunne være fedt at have et Sony A7S II Mark II. Det kunne være rigtig lækkert at have sådan et Sony A6300. 6500 ville være endnu bedre, men drømmekamera er nok et Sony A7S Mark II. Nu har jeg lige prøvet en ny linse hurtigt. Den er rigtig, rigtig widescreen, jeg vil ikke se. Det er sådan, jeg får lige et klip bagefter hurtigt med den, jeg normalt bruger. Det her er en 10-18mm. Jeg har ikke så styr på linser overhovedet, men jeg ved 10-18, det er meget widescreen. Det kunne være meget, for den koster 1800 kroner, så lidt dyr er den, men hvis jeg skal have et nyt kamera, så er det helt klart, at den er widescreen linse, I får lov til at se. Fordi det her, det ser meget bedre, end det kommer til at se. Det virker slet ikke overhovedet. Nu kan I se forskellen. Jeg holder den i samme længde. Det her i strækt arm, før holdt jeg den ikke i strækt arm. Så helt klart bedre lige den anden. Lidt dyr. Men jeg tænker, at jeg hellere vil have et nyt kamera, end at købe en ny linse til det her. Jeg tænker hurtigt. Lad os se farven på det her. Helt tungt. Når det kommer til tight, så elsker jeg spraglede farver. Jeg har bare ikke nogen penge lige nu, så det er sådan lidt. Aftensmaden består af samme som den lille frokost, jeg havde med. En masse kylling, en lille smule mere, nok en 150-150 gram. Og cirka 200 gram af kartofler. Så en masse mayonnaise, fordi hey, sunde fedtsyre, og det smager, hvad er det godt. Jo. Bruger en
Velkommen til Kettlegrill Productions. Den sidder disker noget sick tunes. Sick tunes og vibes op. Så jeg redigerer det sidste på den her video her. Og det er livet. Det er bare... det er livet. Coconut life. Mm. Ja. Mindst ikke Jake Paul. Is not